Velkommen til den her video. I dag der skal vi lave noget, ja det ved jeg sgu egentlig ikke, men det er fordi jeg skal lave jeg ved det godt, jeg skal lave en test på iMovie, og så skal jeg se om det virker, okay? Så jeg vil egentlig bare gå rundt og snakke lidt, og så vil jeg se om det virker, hvis, ja, det vil jeg sådan set bare gøre. Så vil jeg lige vise min søde lillebror, William. Ja. Og her kommer han. Ja, det var så det. Og så skal jeg også lige vise mine to andre brødre. Jeg siger hej til kameraet. Hej. Okay. Jeg var sådan. Okay. Okay, godt. Ja. Men det var bare lige for den her video, og vi kan ses.